Vi sidder i dag her hos Two Wheel Company sammen med stifterne Michael og jeg. Two Wheel Company er en meget siddende virksomhed i den grønne omstilling med fokus på e-mobilitet. Michael, kunne du ikke sætte et par kort ord på, hvordan samarbejder med DLL hos dig? Det kan jeg godt. Altså, det var en grundig proces. Fra starten af var det vigtigt for os, at vi i vores samlede produkt, hvor leasing er det afgørende, rent faktisk havde den stærkeste partner, der kunne findes. Så vi var rundt i markedet, og jeg vil sige, valget faldt på DLL, fordi altså, for det første backbone er I så central, så stærkt finansielt. Men udover det, så fra starten af viste de et engagement med dig i spidsen omkring at være partner med os. At det ikke bare var en underleverandør, at vi sådan skulle have hver vores rolle. Vi gik sammen om det her, og I tilpassede jeres produkt til os. Så vi gik ud med et utroligt stærkt leasingprodukt i markedet, hvilket vi har glæde af lige siden. Ja, tak for det. Ja, praktikken og omkring selve samarbejdet, hvordan forløber det i den daglige chance? Jamen, det fungerer rigtig godt. Det vil jeg ikke lægge skjul på. Vi er ekstremt, kan man sige. Det er vigtigt for os, at vi kan tilbyde både leasing, service og forsikring. Og faktisk til en start, så kunne vi løfte 2 opgaverne. Og forsikring blev så tilføjet senere hen. Og det var på grund af jer, at vi ligesom arbejdede den ind. Og jeg ved, vi bruger den senere, eller med andre kunder i dag også. Ja, som floatløsning. Som floatløsning, ikke? Ja. En anden ting er faktisk det her med white label. Det er ekstremt vigtigt for os, at vi viser vores kunder, at vi er leasingpartneren derude. Så der var et rigtig godt match. Og så vil jeg sige, den sidste ting, som er rigtig vigtigt for os, det er den her online løsning. At vi kan regne på sagerne på stedet, hvis vi er ude hos kunderne, og lave en reel kreditvurdering med det samme. Ja. Der er jo fuld fart på den grønne omstilling. Hvordan kan DLL være med til at understøtte jeres forretning og den udvikling, som kommer i fremtiden? Altså det mener jeg i høj grad, I kan. Dels på grund af det partnerskab, vi allerede har opbygget, som er en grundsten i det her. Men vi startede med at lave den største e-mobility løsning overhovedet, der er lavet sikkert i Norden nogensinde. Ja. Så det var en god start. Og vi har et klart ekspansionsmuligheder i Two Wheel Company om at komme ud i andre lande. Og jeg er allerede i Norden nu, og vil rigtig gerne have DLL med alle steder. Så kan vi fortsætte, og det kan vi, det her engagement og partnerskab, så er vi sammen på den her rejse. Og det er det. Det er det. Og det er egentlig ordene fra Two Wheel Company i dag. Tak for det.